Det her er et trøffeltræ. En hasselbusk, hvor rødderne er imprægnerede med trøffelsporer. Hvis omgivelserne er optimale, begynder de at producere trøffel 5-7 år efter beplantning. Trøffel er underjordiske svampe, som ikke alene er udsøgte delikatesser, men af mange anses for at være den ultimative gastronomiske oplevelse. Vil du prøve at dyrke din egen trøffel, kan du købe et trøffeltræ hos gourmetgarage.dk, og måske efter 5-7 år kan din hund lede efter trøffel i din have.